Herinde på Amalienborg skrives historie. Her sidder dronningen på sit slot og fortæller om sine forgængere, der har regeret herfra, lige siden det brændte på Christiansborg i 1794. Og kong Christian den 7. med hele sit hof i al hast måtte rykke herover, flytte herind. Og vi elsker jo alle sammen at grave i historien, prøve at finde vores rødder. Og deres går jo meget, meget langt tilbage, deres majestæt, for Danmark er jo det ældste kongerige. Det må være spændende at kunne grave sig tilbage til Gorm den Gamle og 20 år længere endnu, ikke? Ja, rødder har vi jo alle sammen, men nogen har det held at vide lidt om deres rødder, og det gør det selvfølgelig meget spændende. Og det er rigtigt nok, at den danske kongerække kan føres tilbage til Gorm den Gamle, og at vi faktisk kan sige om hver enkelt, hvordan han stammer, eller hun stammer fra den foregående regent, helt tilbage til Gorm den Gamle. Så langt ved vi jo, og har længe vidst, at det danske rige gik. I disse seneste år har arkeologerne rundt omkring i landet fundet frem til, at Danmark nok har været et kongerige længe inden Gorm den Gamle. Ja, det er en lang kongerække. Alene Oldenborgerne regerede flere hundrede år. Og her er vi altså nået frem til Frederik den 6., søn af Christian den 7. Og regerer i virkeligheden i hans sted i mange år, hjælper ham i hvert fald med at regere, for han var jo ikke Christian den 7. havde en psykisk sygdom. Man er vel næppe klar over nøjagtigt, hvad det var, men han var utilregnelig. Og man fandt frem til, at han kunne ikke klare regeringen, at regere landet. Og han var jo enevældig konge, det vil sige, at alt skulle foregå ved kongen og fra kongen. Der var skandalen med Struensee, som havde taget så meget magt, at man endte med at blive halshugget. Det var jo også, fordi han havde haft en affære med dronningen, hun blev forvist. Christian den 7. var stadigvæk den regerende konge, men i umiddelbart efter, at Struensee blev fordrevet, er det så arveprins Frederik, dronning Juliane Marie og Guldberg, som overtager regeringsmagten, kan man sige, men stadigvæk i kongens navn. Derefter bliver det så Frederik siden den 6., der regerer de mange år, helt frem til faren dør i 1808. Som kronprins, aldrig som konge. Det var jo sådan, at den enevældige konge var konge af Guds nåde, og det var i en anden forstand, end man i dag taler om af Guds nåde, for det bruger man også i forbindelse med min officielle titel. Men den enevældige konges, han var virkelig indsat af vor Herre selv. Og han var en ophøjet person, som man ikke kunne sætte fra bestillingen. Hvis han ikke var i stand til at føre regeringen, og det var tilfældet med Christian den 7., så blev det i hvert fald gjort i hans navn. Og jeg tror ikke, at man kan forestille sig, jeg kan i hvert fald slet ikke forestille mig, at Frederik den 6. nogensinde ville have sat sin far fra dette at være kongen. Han var kongen, det havde han været siden hans far lukkede sine øjne, og det ville han være, til han selv lukkede sine øjne. Og Frederik den 6. er først konge fra det øjeblik, Christian den 7. dør i 1808 nede i Rendsborg. Så kan det forkyndes, kongen er død. Længe leve kong Frederik den 6. Men han følte jo ansvaret tungt, og så levede han jo spartansk, hvis man skal tro denne gamle tegning af hans soveværelse med chatollet. Han var en mand, der tog sit ansvar alvorligt. Og det værelse der, man ser afbildet, det tror jeg ikke er et propaganda, for det er nemlig lavet efter hans død. Jeg tror virkelig, han har levet så spartansk, som det viser. Den grå skræmmede pult, som man kan se på billedet, den står på Rosenborg i dag. Og det rum, han arbejdede i, sov i og døde i, det ligger i det palæ, hvor vi er nu, men i den modsatte ende af huset, det vil sige længst væk fra hovedporten, der hvor vagtparaden foregår. Ja. Og så går der jo en fortælling om, at han hver aften fik bragt Københavns nøgler ind og gemte dem, og de mener, at det måske er lidt overdrevet. Men her har vi i hvert fald en af nøglerne, Vesterports nøgle. Det er jo en voksen nøgle, og som sagt, om den har ligget i det chatol, det er jeg ikke så sikker på. Men ideen om, tanken, at kongen passede på hele riget, på hele byen, når han var her,
Den tror jeg er helt rigtig nok. Sådan har han også selv opfattet sin opgave, det tror jeg. Og her har vi ham op. Skal jeg tage nøglen fra den, for den er jo tung. Over deres mand og deres gemal, der er jo Frederik den 6. oppe. Der har vi ham. Lige op og ned af fanerne. Det er Livgardens faner, og han er i Livgardens uniform deroppe, ikke? Og de har spillet en rolle allerede den Livgardens faner står i fanegemakket i det residenspalæ, hvor kongen bor. Og det var i det samme rum som nu dengang på hans tid. Det var ikke lige på den plads, for det var nemlig en gammel ovenplads. Men de har stået her i hans tid, blev så udleveret til Livgarden hver dag, når de skulle trække op med vagtparaden, og stillet tilbage igen bagefter. Og når en konge dør, følger fanerne med over til det næste palæ, hvor den nye konge nu bor. Det har stået over for palæet her i Christian X's palæ, eller rettere sagt Christian 8. palæ, men Christian X's tid. Og det har stået i min fars palæ, som jeg husker vældig godt. Og selve den nat, min far døde, noget af det allerførste, der skete efter vi kom tilbage fra hospitalet, hvor far var død, det var, at Livgardens officerer bragte de 4 faner herover. Og der var jeg til stede, og det var et meget stærkt, stort øjeblik. Der vidste man, at nu var det virkelig alvor. Så jeg tror, det er rart, at Frederik den 6. sidder her. De er kommet tilbage hertil på en eller anden mærkelig måde. Og Christian den 9. jo har haft dem stående. Og det er vagtfanegemakket, dette rum, og det hedder fanegemakket i øvrigt. Ja. Og her skal vi så ind i parol, eller er det parolesalen? Ja, jeg ved ikke. Jeg kan kalde det parolesal, men det kan godt være forkert. Ja. Og det er jo en ikke så stor, men en ganske flot sal, og man kan jo næsten fornemme Frederik den 6. nede for enden af salen. Hvordan har jo spillet en rolle for ham, den her sal? Han mødtes blandt andet her med sine officerer en gang om ugen for at give ugens parole. Parolen, det var det løsen, det ord, man skulle kunne. Det var et kodeord, kan man sige, for at have adgang til Københavns fæstning. Og det bestod i, at kongen stillede sig i en kreds med sine officerer. Jeg tror, han havde den ældste stående på sin højre side. Så viskede han ordet. Det blev så visket videre fra mand til mand, indtil det nåede den yngste tilstedeværende som officer, som så viskede det tilbage til kongen. Så vidste kongen, at nu kunne alle dette kodeord. Og det foregik altså i denne sal. Og det var at holde parole. Det var nok også et sted, i dag ville man nok snakke kalde det ordreudgivelse, for jeg tror også, at han gav ordre for hvad der skulle foregå inden for fæstningen. Han var jo officer af uddannelse og med liv og sjæl og gik op i alt det militære med stor nidkærhed. Jeg tror, han var en af den slags, der rigtig talte knapper. Men de bruger jo også parolesalen, ikke? Ja, jeg har ved mange lejligheder modtaget nyudnævnte unge officerer af de 3 værn i denne sal, og det har jeg gjort med fuldt overlæg, fordi jeg synes, det var morsomt at kunne tage imod officererne her i det rum, hvor Frederik den 6. i sin tid også har taget imod officerer. Og jeg har samtidig gjort de unge mennesker opmærksom på, at her er det altså også foregået for længe siden. Ja, og nu virker det jo lidt kuriøst, når man ser ham som admiral på kanalerne i Frederiksberg Have. Jeg tror aldrig, at Frederik den 6. efter han begyndte at have, altså tidligt i sit liv begyndte at stå med ansvaret for riget. Hans far var jo ikke i stand til at regere selv, så han måtte gøre det som kronprins. Jeg tror aldrig, han har gået i et civil. Det er faktisk noget, der sker i forbindelse med Napoleonstiden. Der kommer den tradition eller den vane, at folk med officersbaggrund altid går i uniform. Og at det gjaldt i allerhøjeste grad konger og fyrster. Det vil man se ned igennem hele 1800-tallet, at meget ofte går de i uniform næsten til daglig. Og man kan jo sige for netop Frederik den 6. Og derfor skal kongen som konge ville han ikke sætte sig i en båd i generalsuniform. Sandsynligvis, jeg ved det ikke, men jeg gætter på, at dem, der rodede ham, var folk fra Holmen. Og det ville jo ikke være en høflighed over for dem, ikke at komme i deres uniform. Nej, men det med officersuniformen spillede jo også en særlig rolle på det tidspunkt, fordi han oplevede jo krige, han oplevede jo tragedier, ikke? Altså, hvis vi tager skæbneåret 1814, hvor han nede i Kiel må underskrive presset af stormagterne, fordi vi havde holdt på den forkerte hest.
Napoleon og ikke englænderne, hvor han må underskrive en traktat, en fredstraktat, hvor Norge forsvinder. Hvor Norge bliver givet til Sverige, og det har været ganske forfærdeligt for ham. Men så har han hvor meget bliver det, sin halvnevø siddende oppe i Norge. Det var hans halvfarbrors søn, prins Christian Frederik. Han blev senere kendt som Christian den 8. Og han er blevet sendt op. Han var blevet sendt op som guvernør i Norge til Christiania, som Oslo blev kaldt dengang. Og der i Norge, der ville man ikke bare pludselig lægges ind under Sverige. Og når man ikke kunne være med Danmark, så var der så mange, der i Norge var optaget af de nye frihedsidealer, som dels den franske revolution, men nok allermest den amerikanske selvstændighed havde affødt. Og så satte man sig og lavede en fri forfatning til Norge med prins Christian Frederik som konge. Og det er den Eidsvoll-forfatning, som nordmændene stadigvæk fejrer den 17. maj, som er deres forfatning, og som kom til at betyde, at nok blev de lagt under den, i det lange løb under den svenske krone, men altid med deres egen forfatning. Og derfor var Norge et land for sig, også igennem alle de mange år fra 1814 til 1905, da de blev helt selvstændige og fik egen konge. Men det var kun 5 måneder, 5 hede måneder. Kun 5 hede måneder, og denne ganske unge mand, han var i 20'erne, midten af 20'erne, hvor han faktisk var konge. Og man har nu fundet frem til, at han i allerhøjeste grad var med til, at den Eidsvoll-forfatning fik den udformning, den fik. Og altså var fra at have været en enevældig konges guvernør, blev han nu en konstitutionel konge i et nyt rige, kan man sige. Og vi har faktisk beviset stående ved siden af dem. Han har åbenbart ført sit sejl med sig tilbage til Danmark. Det beror på Jægerspris oppe i Nordsjælland. Og dette er hans kongesejl som konge i Norge. Der står Christian Frederik, og på latin er Guds nåde konge af Norge. Og så har de lige set noget mærkeligt noget. Ja, jeg tror personligt ved nærmere eftersyn, og man kan faktisk godt se det, hvis jeg nu viser det her i spejlet, så vil man kunne se, så skal vi lige vende den om, for ellers så får vi står bogstaverne på hovedet. Men her ser vi for den norske løve, som jo stadigvæk er Norges rigsvåben. Og det går helt tilbage til middelalderen. Og heroppe, når vi vender den rundt, der når vi så til ordet rex, det betyder konge på latin. Og hvis man ser godt efter, så vil man måske kunne se, at ordene ser ud, som om bogstaverne står lidt anderledes end de andre. Og jeg får den tanke, at det har været et guvernørsejl, som han har haft med sig fra København, og at da han bliver konge, så får han det rettet deroppe. Der er i mine øjne en tydelig rettelse i det, men jeg har ikke haft mulighed for at spørge en historiker eller en, der virkelig ved noget om den slags, hvordan det kan hænge sammen. Det ser i hvert fald ud, som om der er rettet ret skarpt i. Ja, det er gået lidt hurtigt, og det må jo have gået hurtigt. Ja, fordi så går der altså 5 måneder, og så sker der det, at den svenske konge ikke vil finde sig i det her, og angriber Norge, og så er... Ja, så må den unge konge tage det sørgelige skridt og forlade Norge, og der var en fraktioner i Norge, som resignerede og sagde, nej, vi må hellere give os under den svenske konge, og det måtte Christian Frederik så også resignere og sige, ja, så må det være sådan. Og så drog han afsted tilbage til Danmark som en meget fortvivlet ung mand. Og bliver så guvernør på Fyn. Ja, det var jo noget af det blev udviklet sig til at blive opfattet som en politisk skandale, at han havde gjort dette. Og det var jo også for Frederik den 6., der havde underskrevet traktaten i Kielerfreden, et problem, at han var helt givet bange for, at det skulle ende med, at Danmark blev udslettet af rigernes tal, som man sagde. Og at derfor måtte han sejle meget forsigtigt. Han sender altså denne unge prins til Fyn for at være guvernør. Det er et vis æresforhold, at han skal være guvernør. Han bliver ikke bare sat ned til at være prins. Men han har altså heller ikke gående løst rundt i København. Og så samtidig må han jo på officielt tage afstand fra, at det norske våben befandt sig i det danske rigsvåben. Det hørte med til fredstraktaten der, at det skulle fjernes fra rigsvåbenet. Og det gjorde han naturligvis. Men han var så konsekvent, at han faktisk, vi har kunnet se, at han har gjort det her. Han har gjort det i
saliske sølvtallerkener. Det er ikke så nemt at se det lige med det samme måske. Men hvis man føler henover her, heroppe i det højre hjørne, så vi ser det, men det kaldes det venstre øverste for heraldikerne, for det ikke skal være helt nemt. Og der sidder de slesvigske løver, men hvis prøv at følge efter, kan de mærke, at der er fjernet noget. Man har simpelthen pudslet sølvet væk, sådan at man kunne lave, og det er der, hvor den norske løve sad, sådan at man kunne lave noget andet. Og det har han gjort på det store flertal af tallerkener. Men så opdagede vi for nogle tid siden, og ja, en del år siden, men ikke så mange år heller, at der var skam nogen, som af en eller anden grund ikke er blevet nået, man ikke har nået, eller ikke har taget sig sammen til at få rettet i. For her har vi de oprindelige tallerkener med den norske løve siddende, hvor den skal. Ja, og så må kronprinsen, jeg ved ikke, var en kronprins, var i hvert fald tronarving, ikke? Han var tronarving, ja. Christian Frederik den 6., som jo altså blev konge i 1808 ved sin fars død, var på det tidspunkt klar over, at der ville ikke blive nogen mandlig arving efter ham. Men hertugdømmerne, de lå under det, man kaldte den saliske lov. Og der kunne kun arves far til søn, eller i hvert fald kun gennem mandslinjen. Og da den danske konge samtidig altså var hertug af Slesvig og Holsten, så for at holde riget sammen, det man kalder helstaten, så var det jo nødvendigt, at arvingen til den danske trone netop var mandlig descendent, som man ellers skulle man ikke beholde. Ellers så ville det ryge ud, og det ville man ikke risikere. Og derfor har vi så i løbet af hele 1800-tallet det ene krumspring efter det andet, som altså ender med Christian 9. Men Christian 8. han må altså vente i 25 eller var det 26 år, og så dør ja, fra 1814, hvor han altså har været konge i 5 måneder, og til Frederik den 6. død i 1839. Det er lang tid. Og det sker, da Frederik den 6. dør i det her palæ. I det palæ. Han døde i sit hjem, og han boede her på det tidspunkt. Og så bliver der altså råbt igen, kongen er død, kongen leve, og den nye konge, det er Christian den 8. Den 8. ja. Det er et menneske, en kollega, en konge, som jeg har indtryk af, at de Deres Majestæt er særlig meget på bølgelængde med. Jeg har i hvert fald kommet til at interessere mig mere og mere for Christian den 8., fordi han var så interesseret i så meget i sin egen samtid. Han var kunstmæcen, han var litterært interesseret, men han var især også en samler og samlede blandt andet græske vaser. Han og hans hustru gjorde i 1820 en rejse til Italien, hvor de var i Napoli, og der besøgte de naturligvis Pompeji, som var under udgravning de år. Og mens han var i Napoli, fik han anledning til at købe en vasesamling, som han bragte med hjem til Danmark, og som i løbet af resten af hans liv udviklede sig yderligere. Så det er faktisk grundstammen i antiksamlingen på Nationalmuseet, og den har vi fået lov at få herind i dette rum, som kaldes det pompeijanske rum, fordi Christian den 8. og hans dronning Caroline Amalie lod dette rum, som var deres soveværelse, indrette i den pompeijanske stil. Det er nok et rejseminde fra Italien, der spøjer der, vil jeg tro. Men her står nu nogle af disse mange vaser, som han fik med sig hjem. Ja, og så åbner vi dørene, Deres Majestæt, ind til galasalen. Og den står, ja, det er ikke Christian den 8., det er hans far. Den står, som den blev indrettet til hans far, arveprins Frederik, som var halvbror til Christian den 7., som flyttede ind her, da Christiansborg Slot var brændt. Og han fik Abilgård til at indrette palæet, som var forsømt og gammeldags. Og det skete i denne stil, denne nyklassicistiske stil, som virkelig var på det højeste mode på det tidspunkt. Det er jo få år efter den franske revolution, og i Paris har man direktoirtiden, og ville have sagt, at det var direktoirstil. Men Abilgård er så moderne, at han kan arbejde med de nye farver og de nye stilarter. Og man må også sige, at arveprins Frederik, hans mæcen, må også have været så large, at han kunne gutere den nye stil. Så det er her Christian den 8. som lille dreng er vokset op.
og som ung mand, og har set dette. Og det kan han ikke have undgået, og har betydet noget, at han er vokset op i et hjem, hvor kunst og kunstnere havde deres gang, og hvor man interesserede sig for den slags. Og her kan vi faktisk gå med ind til Christian den 8. Habsburg, takket være en tegner, Klæstrup, ikke? Og forrest sidder kongen og dronningen og lytter. Og mens vi sådan fornemmer efterspillet af harpen, så kunne vi måske lige kigge på noget, der også har med Christian den 8. at gøre her. Han blev som dreng undervist i alt, hvad man skulle kunne, og var en opvakt dreng, men han er også blevet undervist i at tegne, og har haft en af tidens allerbedste kunstnere som sin tegnelærer. Her ligger en tegning, som han har udført. Han har signeret den 6. maj 1798, og det er Abildgaard, der har været hans lærer. Han har ikke tegnet efter model, for det plejede man ikke at gøre ved den slags undervisning. Man tegnede efter sin lærermesters tegning. Men ikke desto mindre, synes jeg nok, man kan sige, at han kom hurtigt efter at tegne godt. Ja, og så ligger der Kierkegaard. Ja, han som var en særred, men på en måde var bange for at besøge kongen, men samtidig var glad for at gøre det, ikke? Jo, fordi Kierkegaard jo vidste, at kongen var lige så glad for, eller var lige så optaget af kultur, af kunst, af åndsvidenskab, som han selv var på sin egen måde. Og at han i kongen havde en mand, som ikke bare havde en overfladisk interesse i, hvad der foregik i hans land, på det kulturelle og på det litterære plan. Og en dag er Kierkegaard altså kommet op hos kongen, medbringende et eksemplar af sin nye bog, Kærlighedens Gerninger. Det er i 1847, så det er altså året før kongen dør. Og han har vist også fortalt om det i sine egne skrifter. Ja, han kommer og afleverer det til kongen. Og kongen slår så op på det første... Må jeg tage det hvide stykke papir, så vi kan se... Han slår op på på den første side, hvor der står som en indholdsfortegnelse, som samtidig fra Kierkegaards side er ment som også som et nærmest program over, hvad denne bog skal handle om. Og der skriver han blandt andet: du skal elske, du skal elske næsten, du skal elske næsten. Det er med fremhævede bogstaver. Og det fortæller Kierkegaard, det tager kongen op og læser op. Og det gør åbenbart et indtryk på ham. Og det synes jeg er meget, meget spændende at tænke. Fordi der er vi jo trods alt helt inde ved nerven i den tids åndsliv. Og ikke mindst Kierkegaards. Og det er jo ikke for at fedte for kongen. Jeg tror, han var den sidste, der ville have fedtet for kongen. Men han havde den respekt, fordi han respekterede kongen, fordi han vidste, at der var sat et godt hoved på ham, og at han var interesseret og gik levende op i, hvad der foregik. Og det synes jeg er fint. Så det er jo også en form for fordomsfrihed, både på kongens side, men så sandelig også på Kierkegaards side, som ikke var den, der jo på nogen måde ville læfle for øvrigheden. Man er lidt bekymret over, at han ikke er denne her unge mand, der skaber de nye forfatninger. Det er jo det, at han bliver først konge, da han et pænt stykke op i årene, og så 25 år efter, at han havde givet Norge en fri forfatning, som en ung mand, fuld af entusiasme, fuld af livsmod, så bliver han altså konge her, som en moden mand. Og der var der mange, der forventede, at nu ville han jo nok give Danmark, eller burde, eller skulle give Danmark en fri forfatning, som han havde gjort det i sin tid i Norge. Det føler kongen ikke, at han vil og kan. Jeg tror, at han har haft mange forskellige og meget tungt vejende grunde. Jeg tror ikke bare, at han er blevet forbenet og gammel og sur af at have gået på græs i de mange år. Fordi Danmark bestod jo både af det, som hed kongeriget, som det Danmark består af i dag, og så var der hertugdømmerne Slesvig og Holsten. Og Slesvig og Holsten havde en anden forhold til den danske krone end det øvrige rige. Og der var problemer, hvis man skulle lave en fri forfatning for hele landet, så skulle man nok gøre noget særligt dernede. Og fordi Slesvig og Holsten som hertugdømmer var slået sammen under et, altså man talte om Slesvig-Holsten. Derimod så var især Sønderjylland, som var Slesvig, var også dengang langt mere danskpræget, hvorimod Holsten absolut ikke var danskpræget. Det var
Det hørte loyalt til den danske konge, men var tysksproget, og der var ikke noget om sprogkamp i Holsten. Det var kun i Slesvig, der stod en stor sprogkamp. Kongen må have været bange for, at det hele skulle revne, hvis han prøvede på at lave noget med en fri forfatning. Men han har haft det i tankerne, det fremgår efter dem, der har forsket nærmere i hans forhold. Helt klart, at det var ham ikke fjernt, at der skulle ske et eller andet på det forfatningsmæssige plan. Men det var om at gøre det sådan, at det hele ikke revnede med et brag og førte til den krig, som de jo faktisk også førte til i 1848, efter han var død. Og da han så selv bliver syg tidligt på året i 1848, så skriver han et brev til sin søn, som på det tidspunkt jo havde en affære kørende med Louise Rasmussen, som havde været danserinde på Det Kongelige Teater, og sidenhen var blevet modehandlerske. I øvrigt også var hun fast veninde med kammerherre Berling, som var Berlingske Tidendes ejer. Og det var kongen ganske givet vist noget om. Men han ønskede ikke desto mindre, at prinsen nu måtte tænke sig om, at prins Frederik, som han hed der, eller kronprins Frederik, at han skulle tænke sig om at gifte sig med en prinsesse for at få nogle børn. Men, og det er sådan set det vigtigste af det hele, fordi Christian den 8., som virkelig ligger på det yderste, det ved han godt selv. Da det står i Guds hånd, om jeg rejser mig af denne sygdom, så anbefaler jeg kronprinsen ved sin regeringstiltrædelse at tilsige det danske folk og hertugdømmerne en fælles konstitutionel forfatning. Jeg pålægger kronprinsen at ægte en prinsesse, der måtte gefalde ham inden årets udgang. Det er hans pligt. Det er en meget, synes jeg, betagende tanke, fordi vi er vant til herhjemmefra, at Christian den 8. var en, der bare ikke ville vide af det nye og give landet en fri forfatning. Men det sidste, han gør, det er at sige til sin søn, sørg for at give en fri forfatning. Det gør sønnen jo, og der bliver han så Frederik Folkekær, takket være, at faren faktisk havde beredt vejen. Det synes jeg, man skal huske. Næste gang skal vi møde Europas svigerforældre. Det er klart, at man forestillede sig, når Christian 9. og dronning Louise samlede deres store familie på Fredensborg. De samlede dem på Fredensborg, for der er nemlig plads. Så har man selvfølgelig i udlandet straks tænkt, at her måtte foregå en masse. Det gjorde der også, men jeg tror ikke, det var politik, der foregik. De havde det så godt sammen, så jeg tror, de først og fremmest morede sig.